Jamen det, vi gerne vil finde ud af, det er, hvor meget vi har i os af alle de her forskellige kemikalier. Det gør ikke lige så ondt som at blive vaccineret. Det gør det ikke. Slet ikke. Det er fuldstændig frivilligt at deltage. Når et projekt er så stort som det her, så skal vi kunne dokumentere og... Er du klar? Mm-hmm. Altså, Lukas og Jakob, de spiser rejer. Sådan. Så må vi gå videre. Det er sjældent. Skal vi sige det sådan? Sjældent. Det er sådan, at der på europæisk plan er igangsat et forskningsprojekt, der går ud på at undersøge skolebørn og mødres udsættelse for stoffer og kemikalier i nærmiljøet. Altså hvordan de påvirker mennesket. Og I har valgt at gå med i det der projekt, og derfor vil jeg godt høre, hvorfor har I valgt at gå med i det? Jamen, det er fordi, jeg synes, det kunne være interessant at være med til, at de kan forske i det. Fordi og jeg synes, det kunne være interessant at finde ud af, jamen, er der noget, der påvirker vores kroppe? Kemikalier og sådan noget. Så derfor synes jeg, at jeg gik hjem til mine børn og spurgte, og de ville sige ja, men hvis der var noget, de kunne hjælpe med, så ville de gerne det. Ja. Er det noget, I har været berørt af? Har I haft eksem og allergi og sådan noget? Nej, det har vi faktisk ikke. Altså, jeg begyndte lidt at tænke på, at vi har haft en stor virksomhed her i Viby, Pharmacosmos, så kan man jo sige, jamen, kunne den have gjort noget ved os her, men det er ikke noget, jeg har tænkt dybere over, men det kunne bare være interessant at se, om den har været med til at påvirke noget. Det vil jo vise sig så. Ja. Ja. Tænker du over, hvad det er for nogle ting, du bruger i dagligdagen? Tænker du over, når du køber kosmetik og sådan nogle ting, om der er nogle stoffer i? Nej, det gør jeg desværre ikke. Det er jeg lidt ked af. Jeg gør det nok lige mere med mine børn, tror jeg, end jeg gør med mig selv. Ja. Tror du, det er noget, du vil gøre mere herefter? Jeg tror nok, jeg vil vente og se, hvad prøverne siger, så vil jeg nok begynde at tænke, altså hvis der er noget, hvor alarmklokkerne de ringer, så vil jeg nok begynde at tænke, okay, så skal jeg nok til at tænke på at bruge nogle andre produkter. Ja. Men selvfølgelig lidt hen ad vejen, der gør man også, så tager man nogle andre produkter, der, når man ser i reklamerne og sådan noget, der er lidt mere, hvor der ikke er parfume i og sådan noget, jamen ja. Så bruger man jo det. Ja. Har du gjort dig nogle overvejelser, inden du meldte dig? Altså, skal jeg nu, eller skal jeg ikke? Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg sprang ud i det. Må jeg sige. Altså det, jeg tænkte bare på, at det her, der kunne vi være med til at hjælpe. Så jeg gik med det samme, da vi havde været til møde, så gik jeg med det samme hjem til mine børn, og så spurgte. Og hvor min datter, hun tøvede lidt, men hvor min søn sagde, at det kan vi sagtens. Ja. Nå, så, da så undersøgelsen skulle til at starte, så har I jo så fået et spørgeskema. Hvad har det spørgeskema, ligesom, hvordan skulle I ligesom udfylde det, og hvad handlede det om? Jamen, det handlede om, hvad for eksempel man har spist inden for de sidste 4 uger. Ris, fisk, meget hårdt stegt kød. Om man bruger parfume, neglelak, makeup produkter. Ja, alt. Hvad bor man på en trafikeret vej? Ryger man indendørs? Ja, der var mange. Jeg kan næsten ikke holde styr på dem alle sammen, men nej. Det var sådan nogle ting. Som der... Berørte jer i hverdagen? Yeah. Ja, lidt hverdag, og kommer børnene nok ud, hvor mange timer man er ude om dagen og sådan noget, ikke? Ja. I sommerhalvåret og vinterhalvåret. Ja. Nu med hensyn til mad og madvarer, spurgte de også, om man brugte økologiske? Nej, det stod der faktisk ikke noget om. Gjorde du dig nogle overvejelser om? Om jeg selv skulle bruge økologiske? Ja. Ja, men det er jo igen, man kigger også lidt på prisen nu til dag, ikke? Altså, ja. Og det er jo klart, altså jeg er sådan set, hvis... De ligger i samme prisklasse, så køber jeg økologisk. Altså. Ja. Men hvis de ligger 10 kroner dyre, så tænker man jo også over det jo. Ja. Hvad med drikkevarer? Hvad spurgte de om det? Det var der måske slet ikke noget om. Nej, det synes jeg ikke rigtigt, jeg kunne. Okay. Nej, ikke hvad jeg sådan lige, det må jeg ærligt indrømme, det kan jeg ikke huske. Men jeg mener ikke, der stod noget med drikkelse. Nej.
Omkring boligen har jeg set, det har de også spurgt om. Hvad gik det ud på? Jamen, det var jo meget med, ryger man indendørs, eller er man sammen med nogle venner, hvor at, der bliver røget indendørs, eller på arbejdspladserne, bor du ud til en trafikeret vej, var de, og hvad størrelse hus man havde og sådan noget, ikke? Så det var de gængste spørgsmål. Der var ikke noget med altså boligens materialer og sådan noget? Fordi det... Jo, det var der også... om man brugte nogle, om der var nogle bestemte, og jeg må ærligt indrømme, det havde vi ikke i vores hus. Nej. Men jeg kan ikke lige huske, hvad de hed, de der materialer, der blev brugt, men det var ikke noget, vi havde i vores hus. Nej. Så var der også blevet spurgt noget om arbejde. Ja. Gik det på almindelig arbejdstid, eller var det noget med skifteholdsarbejde, man spurgte om? Nej, men så hvad man lavede af arbejde, om man havde korte eller lange uddannelser, Om der var nogle giftige kemikalier ude på ens arbejdsplads. Sådan nogle gængsle ting der. Ja. Ja, og det der med kosmetik, det har vi jo sådan set lidt berørt. Men det er jo et af de områder, man fokuserer meget på. Dels på grund af parabener og parfume og ja. Det der. Er der noget, du tænker på? Jamen, det kan man sige, jeg bruger ikke forfærdelig meget makeup. Nej. Og så kan man sige, så er det det, når man skal i byen, ja. Eller ud, så bruger man det, men ellers så bruger jeg det ikke. Ja, og parfume, det bruger jeg, men igen, det er i små mængder. Ja. Så var der en tredje ting, det var nemlig salater i plastik. Ja. Hvad mener du om det? Ja, altså nu kan man jo så sige, at især med børnetingene og sådan noget, hvor der har været rigtig meget, de har trukket tilbage af det ene, og det har jeg jo selvfølgelig tænkt på, da mine børn var små, og de propper jo rigtig meget i munden. Men nu må man sige, så når de bliver ældre, så tænker jeg ikke så meget over det. Men selvfølgelig at man bekymret over, at der kommer så mange kemikalier i de forskellige ting. Ja. Så. Hvad vil det betyde for jer fremover, at I har været med i den her undersøgelse? Jamen det er jo, at de kan finde ud af, er der forskel på, om du bor på landet, eller er der forskel på, om du bor i byen, og se, om er der den store forskel. Det er jo bare hjælp. Det er derfor, vi har gjort det. Ja. Det er, at ellers, hvis der ikke er nogen, der melder sig, så kan man heller ikke forske i det. Så glæder jeg mig bare til at få svarene. Det, at du nu har været med i det her projekt, tror du så, det vil få betydning for, når du skal købe ind, og hvor du skal handle det fremover? Jeg vil sige, jeg tænker mere over, at nu når jeg skal ud og købe shampoo, alle de der ting, som vi bruger i dagligdagen, nok tænke noget mere over det. Det tror jeg, vil gøre. Ja. Det må jeg indrømme. Jamen det, vi gerne vil finde ud af, det er, hvor meget vi har i os af alle de forskellige kemikalier. Det gør ikke lige så ondt, som vi er vaccineret. Det gør det ikke. Slet ikke. Det er fuldstændig frivilligt at deltage. Når et projekt er så stort som det her, så skal vi kunne dokumentere og... Er du klar? Ja. Altså, Lukas og Jakob, de spiser rejer. Okay. Så må vi gå videre. Det er sjældent. Skal vi sige det sådan? Jamen. Ja. Så er man klar? Yes. Okay. Dut. Dut. Det var det. Var det meget slemt? Nej. Var du mærke det? Nej. Var du ikke mærke noget? Nej. Nå, så var det rart, hva'? Jamen, det her projekt, det går jo ud på at undersøge danske og europæiske skolebørn og deres mødres udsættelse for en hel masse af de stoffer og kemikalier, som vi omgiver os med i vores nærmiljø. Og det drejer sig om både et par metaller som cadmium og kviksølv, det drejer sig om tobaksrøg, og det drejer sig om nogle af de nyere kemikalier, som blandt andet findes i plastik, sådan noget som parabener og ftalater og bisfenol A. Så det er en hel masse forskellige kemikalier, som vi alle sammen undersøger, hvor meget har vi i os af dem. Hvorfor blev det så Viby og Gentofte, man valgte som områder? Jamen det blev det, fordi det er et krav i det her EU-studie, at halvdelen af prøverne fra hvert land skal indsamles fra et byområde, og halvdelen skal indsamles fra et landområde. Og når nu vi kommer fra Københavns Universitet, så er det jo nemmest at vælge et område omkring København som byområde, og så et område i nogenlunde pendlerafstand som landområde. Og der passede Gentofte og Viby Sjælland ind i de to definitioner af, hvad by og land skal være. Så derfor blev det der, vi er. Hvordan
Hvad går det så ud på? Hvad er det, I vil prøve at finde ud af? Jamen det, vi gerne vil finde ud af, det er, hvor meget vi har i os af alle de her forskellige kemikalier. Altså vi gør jo det, at vi tager urinprøver og hårprøver og blodprøver fra alle de 144 børn og mødre, som skal være med. Og så måler vi for niveauet af de her forskellige kemikalier, fordi vi gerne vil vide, hvad er egentlig niveauet af kemikalierne i vores krop? Hvor meget har vi i os? For det ved man faktisk ikke så meget om endnu. Og slet ikke, når det gælder børn. Hvordan har I så udvalgt de familier, som så kan deltage? Jamen, det er fuldstændig frivilligt at deltage. Det, vi har gjort, det er, at vi har kontaktet de tre skoler, som er med i projektet, altså Gentofte Skole, Peder Syv Skole og Dostrup Skole. Og de har sagt ja til at være med. Og det vi så har gjort, det er, at vi via skolernes forældre-intranet har sendt en e-mail ud til alle børn og forældre i 0. til 6. klasse. Og det har vi, fordi at det er børn mellem 6 og 11 år, der kan deltage. Så alle familier med børn i 0. til 6. klasse har fået en e-mail, hvor de har fået information omkring hele de her projekter, hvad det går ud på, og hvad det betyder, hvis man vil være med. Så har vi en hjemmeside, hvor de så selv kan gå ind og melde sig til, og selv booke en tid til at komme og få taget de prøver, som vi skal bruge. Hvad stilles der krav til familien? Der stilles det krav, at dels så kan man som mor kun deltage med et barn. Okay. Og så skal mor og barn have boet sammen de sidste 5 år, mindst halvdelen af tiden, det vil sige mindst 16 dage om måneden, skal de bo sammen i det område, hvor de bor nu, altså omkring Viby Sjælland eller Gentofte. Ja. I projektet der er det jo så sådan, at I har et spørgeskema. Hvad er det så, at I fokuserer på i det spørgeskema? Jamen der prøver vi jo at afdække, i hvor høj grad de deltagerne bliver udsat for de forskellige kemikalier. Og det gør vi ved at stille spørgsmål om deres nærmiljø, om deres bolig, om deres område lige omkring boligen. Hvad er det for nogle ting, der befinder sig der? Hvad spiser de? Hvad bruger de af make-up-produkter, rengøringsprodukter, legetøj, en hel masse ting, rygning, hvor meget kører de i bil, trafik i det hele taget. Så der er rigtig mange spørgsmål i det spørgeskema. Jeg vil godt lige sådan fokusere lidt på nogle enkelte af dem. Når vi siger kost, er der så nogle bestemte ting, I fokuserer på der? Vi laver en ret bred undersøgelse af deres kost. Altså det gælder både kød, kornprodukter, fast food, mælk, chokolade, is. Rigtig mange forskellige ting. Og det hænger jo sammen med, at vi undersøger for mange forskellige stoffer, som findes i forskellige fødevarer. Er der noget specielt med tilsætningsstoffer, I går ind i, eller er det bare kost generelt? Vi spørger ikke til nogle specielle tilsætningsstoffer. Nej. Vi spørger en lille smule til kost, som er specielt emballeret i noget plastik, ja. Fordi det kan have betydning. Ja. Så spørger I også ind til boligen. Mm-hmm. Er der nogle specielle ting der? For det kan jo være en ny bolig eller en gammel bolig. Ja, vi spørger til boligens alder. Ja. Og så spørger vi til, hvorvidt de har noget vinyl, specielt på badeværelser eller brygger på gulve eller væg. Ja. Og så spørger vi til, om de har fået repareret eller renoveret deres hus inden for de sidste 2 år. Hvad betydning kunne det have? Ja, men det er fordi, at der i husets vægge og lofter er forskellige byggematerialer, som når man river den ned, kan komme ud i luften omkring, og så kan vi indånde dem. Så taler jeg også om arbejde. Er det noget med skiftende arbejdstider, eller hvad ligger der i? Nej, det er meget mere, hvad er det for et miljø, man arbejder i. Okay. Altså har man kontakt med kemikalier i sit arbejdsmiljø, hvis man for eksempel er læge, eller laborant, eller kemiker, eller det kan være 1000 ting. Men altså, hvad er det for et miljø, man arbejder indenfor? Er det kontor, eller er det ude i naturen, eller er det på et laboratorium? Eller? Ja, så har du jo nævnt rygning, fordi det er jo et tilbagevendende problem. Ja, så rygning er jo bestemt et problem, som har meget fokus i øjeblikket. Og det er jo fordi, at det er smadret sundhedsskadeligt at ryge. Det ved man jo på mange måder. Ja. Så er der kosmetik, fordi der er jo nævnt parabener. Hvordan tolker I det? Hvad spørger I om i forbindelse med kosmetik og sådan nogle ting? Der
spørger vi om forskellige typer af altså kosmetikprodukter, altså makeup, mascara, dagcreme, lotion, shampoo, sådan nogle ting. Alle de der ting, som der er parabener i. Men altså, I har så inden mødet med moren og børnene været ude i det enkelte hjem, og det, de så skulle i dag, det var, at de skulle komme med en urinprøve. Ja. Hvad kan I have og sagt bruge den til? Den kan vi bruge til rigtig meget. Altså, det er fuldstændig rigtigt, at vi skal bruge en urinprøve fra dem, og så skal vi jo bruge en lille smule hår, og vi skal bruge en blodprøve fra dem. Og urinprøven bruger vi til at analysere for rigtig mange af de kemikalier, som vi undersøger for. Altså både cadmium, som er et metal, kutinin, som er et stof, der kommer, når man bliver udsat for rygning. Så undersøger vi for ftalater, og parabener og bisfenol A, et stof, der hedder triclosan. Og så er der et stof, der hedder benzofenon 3, som blandt andet findes i solfiltre, altså i solcreme. Okay. Så alle de ting, dem undersøger vi mængden af i urinprøven. Ja. Ja. Der er jo flere af de der stoffer, som der bliver diskuteret meget i dag. Mm. Så hvad forventer I af det? Jamen, vi forventer jo at indgå i den debat, forhåbentlig, når vi kommer med vores resultater. Ja. Altså, vores undersøgelse siger jo ikke noget om, hvor skadelige stofferne eller kemikalierne er. Ja. Det, som vi gerne vil finde ud af, det er, i hvor høj grad er vi udsat for kemikalierne. For det ved man ikke så meget om endnu. Ja. Men I har også taget blodprøver. Hvad kan I bruge dem til? Jamen, dem bruger vi blandt andet til at undersøge for noget, der hedder persistente organiske forureningsstoffer. Det dækker over en hel masse stoffer, som har det til fælles, at de ophobes i vores kroppe, fordi vi er dårlige til at udskille dem. I den gruppe er der for eksempel pesticider fra landbruget, og noget, som hedder bromerede flammehæmmere, som man blandt andet bruger i de materialer, som man bruger til gulvtæpper i institutioner, som ikke skal kunne brænde og den slags. Og den gruppe af stoffer kan man kun undersøge i en blodprøve. Så bruger vi også blodprøven i et PhD-projekt, som koncentrerer sig primært om bisfenol A og effekterne af bisfenol A på skolebørn og mødre. Hvad er det for stof? Bisfenol A? Ja. Bisfenol A er et stof, som findes i hårdt plastik, sodavandsflasker for eksempel. Og så findes det i noget af den emballage, der er på indersiden af konservesdåser, eller på indersiden af låg til glasdåser. Det er sådan en plastik, der sidder på indersiden der. Det er der bisfenol A i. Og bisfenol A er et stof, som er mistænkt for både at være hormonforstyrrende og kræftfremkaldende. Og den sidste prøve, det var en hård prøve. Mm. Hvad kan den så bruges til? Den bruger vi primært til at undersøge for kviksøl. Ja. Kviksøl er sådan, så det ophobes i vores hår, når det vokser ud. Og derfor er hår en rigtig god indikator for mængden af kviksøl. Hvad med cadmium? Cadmium er et metal, som findes i jorden omkring os. Nogle steder, hvor den har været forurenet med det på grund af tidligere sådan virksomheder, der har haft med det at gøre. Og så findes det i batterier. Men det måler vi i urin. Og i urin? Ja. Så var der lige det der med det bløde legetøj, talaterne. Mm. Hvad kan du sige om det? Jeg kan sige, at talater er også et af de kemikalier, som man har øje på i forhold til, at det virker hormonforstyrrende og kræftfremkaldende. Og derfor er der jo også en hel masse grund til at forsøge at undersøge det nærmere og begrænse det, hvis det kan være skadeligt for os. Og så er der også det med legetøj, at det rører børn jo ved hele tiden, når de putter det i munden, og de har det meget tæt på sig. Og det kan måske betyde, at børn i virkeligheden i højere grad end voksne kan være udsat for talater. Det er noget af det, som vi glæder os til at se. Hele den her undersøgelse, hvad skal den så bruges til? Den skal bruges til, at vi får et meget bedre billede af, i hvor høj grad vi er udsat for stoffer i vores miljø. Altså, at vi bliver klogere på, hvor meget vi bliver påvirket af alle de ting, vi omgiver os med i vores produkter og sådan miljø generelt. Ikke? Og så skal den jo bruges til at være en forløber for det her med, at man laver store undersøgelser.
i hele Europa, så vi kan sammenligne på tværs af landene, og også globalt over til USA og til resten af verden, at vi ligesom kan putte vores projekter op i en større målestok. Hvad tror du, det betyder for den enkelte, der er med i sådan et projekt? Jamen, jeg tror, dem, som vælger at være med, gør det, fordi de synes, det er en vigtig ting at blive klogere på, det her med vores miljø. Altså, det er jo noget, som vi alle sammen indimellem tænker på, at vi lever i en verden, som er fyldt med alle mulige stoffer, som vi ikke rigtig måske helt ved, hvad gør ved os. Og det tror jeg er grunden til, at mange melder sig til, at de gerne vil bidrage til det, at vi bliver klogere på hele den verden. Det gør ikke lige så ondt, som vi faktisk er. Det gør det ikke. Slet ikke. Det er fuldstændig frivilligt at deltage. Når et projekt er så stort som det her, så skal vi kunne dokumentere og... Er du klar? Altså, Lukas og Jakob, de spiser rejer. Sådan. Så må vi gøre det. Det er sjældent. Skal vi sige det sådan? Sjældent. Ja. Karina, hvad har fået jer til at melde jer til det projekt her? Det er, at jeg synes, det kunne være spændende at høre om, hvad man har fået tilsat i sin krop. Både angående arbejde, og jeg ryger, og jeg farver hår. Og... Så det kunne være meget spændende, om jeg overfører noget videre til min egen datter. Ja. Er det sådan, når du køber ind madvarer og kosmetik og sådan nogle ting, tænker du så over, hvad det er for nogle produkter, du køber? Nej, det gør jeg sådan set ikke. Tror du, det her projekt vil være medvirkende til, at du vil begynde at tænke lidt mere over, hvad det er, du køber? Det vil jeg nok. Det tror jeg godt, at jeg vil. Hvad kommer det til at betyde for dig ellers sådan i hverdagen? Det ved jeg faktisk ikke. Det må resultatet ligesom vise, om jeg begynder at tænke mere over tingene, eller om man bare lever videre, som jeg har gjort hidtil. Det ved jeg ikke. Hvad sagde din datter, da du foreslog hende, at I skulle være med? Og det var hun ikke sådan helt glad for. Hun blev lidt nervøs over, at noget af hendes hår skulle klippes af, fordi det undersøger man også, og en blodprøve. Ja. Så... Men det er jo så lidt. Ja, det er det. Så lad os se, hvad vi går ind til. Ja. Men hvad forventer du af det her projekt i din egen familie? Det ved jeg faktisk ikke. Så meget har jeg ikke tænkt over det endnu. Nej. Men tror du, du vil tænke mere over det? Det vil jeg nok. Ja. Det tror jeg. Ja. Blandt andet fået et spørgeskema. Hvad satte de spørgsmål nogle tanker i gang hos jer? Ja, nogle ting gjorde. Og det var blandt andet sådan noget med de spurgte omkring, meget omkring sådan konserves, og de spørger også omkring rygning og sådan noget. Så der kunne man godt begynde at spekulere på, fordi man skulle krydse af med, hvor i dagligdagen du blev konfronteret med tobak og sådan forskelligt, ikke? Ja. Og der gik det lidt op for mig, at det er faktisk meget, du møder tobaksrøg i din hverdag, ikke? Ja. Så det kunne godt, det satte lidt tanker i gang, ja. Hvad omkring kost og mad? Jamen, det var sådan mere, hvor tit man spiste fisk, og der fandt jeg ud, at det gør vi faktisk ikke så tit. Sådan, da jeg sådan skulle krydse af, der fandt jeg ud, at det var ikke dagligt, det var heller ikke en gang om ugen, det var ikke mere end et par gange om måneden faktisk, vi spiste fisk, når jeg fik tænkt det igennem. Er det så noget, du nu vil gøre noget mere ved? Det er noget, jeg tænker lidt mere over, fordi de siger jo, at sådan nogle ting, det er det, man gerne skal have lidt tit og ofte i løbet af en uge. Ja. Var der andre ting i det der spørgeskema, du vil begynde at tænke yderligere over? Nej, fordi i forvejen tænker jeg meget over plejeprodukter. Så, og det var meget det, de også stillede spørgsmål til. Og det tænker jeg meget over i forvejen. Ja. Så der var ikke så mange andre ting, der sådan... Er det, altså nu du siger, at du tænker over det, er det fordi, I har haft problemer? Ja, det er fordi, vi har meget sådan... vi kan nemt få udslæt og sådan noget af ting, som, hvor der er meget parfume og sådan noget i. Og derfor så går jeg lidt op i, hvad vi bruger plejeprodukter. Er det hele familien, der har de problemer? Nej, det er mest meget min datter. Ja. Er det nemt at få de produkter så? Ja, fordi jeg vælger at gå på apoteket og i Matas mange gange og finde dem, jeg skal bruge. Ja. Der var også nogle spørgsmål omkring boligen. Var der noget, der satte tanker i gang?
Ja, de spurgte meget sådan til vinyl, om man havde vinyl eller sådan noget i huset. Og der tænkte jeg sådan lidt om, jamen, vi har så heldigvis vist nok ikke vinyl nogen steder. Men der kunne jeg da godt tænke over, hvorfor spørger de om det? Og der er mange, der har vinyl i dag. Og har det nogen betydning? Så det bliver ikke noget problem for mig, men det kan være, at det bliver for andre. Det ja. Ved jeg ikke. Nej. Så det tænkte jeg lidt over. Ja. Og så også, hvad vores hus var bygget af, om vi havde brændeovn, eller om vi havde elradiator, eller om vi havde gas, eller hvad vi havde. Og der sad jeg også og tænkte lidt over. Det var da også meget sjovt spørgsmål. Ja. Er det noget, så hele familien så har efter vil ligesom tænke noget mere over? Nej, jeg tror nok mest, det er mig, fordi det er mig, der har lavet spørgeskemaet. Ja. Så min mand har ikke været så meget blandet ind i spørgeskemaet. Nej. Hvordan var din datters reaktion på, at I skulle være med? Hun synes, det var spændende. Det eneste, hun sådan reagerede lidt på, det var det der med, at hun skulle have en blodprøve. Ja. Det var hun lidt bekymret for, men det har vi snakket om. Ja. Så det tager hun stille og roligt nu. Ja. Så har I også haft det tilfælde med, at din søn har været syg ja. Og har haft en tumor. Har det haft indflydelse på jeres beslutning? Ja, det har det, fordi jeg har tænkt meget tit og ofte over, hvorfor min søn lige blev ramt af en tumor. Og om det havde noget at gøre med, hvad for nogle påvirkninger, jeg har været udsat for i mit liv, fordi de sagde, at den var medfødt. Og det har jeg da tænkt meget over igennem tiden. Og derfor så kom det jo meget fint, det her forskning. Fordi mine tanker har kredset om det i mange år, ikke? Ja. Hvad kunne være årsagen. Men det får jeg nok aldrig svar på. Sådan er det jo bare. Tror du, det sådan i det hele taget vil bevirke, at du vil ændre nogle ting i din hverdag? Med indkøb og mad og så videre? Ja, hvis jeg får nogle resultater, som viser, at der er nogle ting, så vil jeg nok tænke over nogle ændringer. Ja, det vil jeg nok. Ja. Men lige nu, der tænker jeg ikke sådan direkte over ændringer på den måde. Og det er nok mere fordi, at resultatet, det giver nok nogle andre tanker, når man ser det sort på hvidt, ikke? Hvordan ja. Det er, og hvordan det er gået. Ja. Hvis der nu er nogen, der ser det her og tænker, det var noget, jeg godt kunne tænke mig. Er der så nogen mulighed for at kan få lov til at deltage? Det er der i høj grad. Vi har ikke fået alle de deltagere, som vi skal bruge endnu. Og derfor kan alle, der har lyst til at være med, sagtens nå at melde sig til. Det eneste, det kræver, det er, at man har boet i enten Viby Sjælland-området eller Gentofte-området i de sidste 5 år. Og at man er mor og har et barn mellem 6 og 11 år. Og så øvrigt, at man er raske begge to, det vil sige, at man fejler ikke noget med nyrerne primært. Hvad tror du, det vil komme til at betyde for, skal vi sige, samfundet sådan på længere sigt med disse resultater? Altså, det er jo altid sådan, at når man laver et forskningsprojekt, så indgår det i den forskning, der er på hele det her område. Jeg tror, at vi vil kunne bidrage til nogle resultater, som fortæller om, jamen, hvor meget har vi i os af forskellige kemikalier. Og det vil jo så kunne være med til, når man finder ud af noget omkring, hvilke kemikalier, der er skadelige, jamen, hvor meget skal vi så begrænse dem, for at vi undgår at blive syge af dem, ikke? Så det, vi håber på, det er jo at bidrage til folks sundhed ved at forbedre miljøet. Men vi er jo en lille brik i et stort spil. Det gør ikke lige så ondt, som vi var finder. Det gør det ikke. Lidt ikke. Når et projekt er så stort som det her, så skal vi kunne dokumentere og... Er du klar? Altså, Lukas og Jacob, de spiser rejer. Så må vi gøre det der. Det er sjældent. Skal vi sige det sådan? Jamen. Ja, det er bare måske skal jeg lige slutte med at sige, at vi har en hjemmeside, og det er på hjemmesiden, man melder sig til, hvis man vil det. Og den hedder www. Børn og miljø med OE, altså BOERNOGMILJOE.KU.DK. Og hvis man melder sig til, så går man derind på den, og så melder man sig bare til.